Hej YouTube, jeg har lavet en ny CFG her, som I lige kan se her. Den jeg lavede før, den undskylder jeg for, at den ikke er særlig god, men den her, den er meget bedre, synes jeg. Herovre i hjørnet, der er der jo den, vi plejer at kende om, og så kommer der også det der andet noget der. Så er der inde under den her, den fjerde nederste. Så er der sådan nogle post-its, og sådan noget post-its, man gerne vil være i. Så er der også en der hedder, og den tredje nederste her, den er også rigtig sjov, så jeg prøver at se, nu prøver jeg lige at tage den her. Så rører jeg ud, og så kan I se min klasse stige guld, og så står der C4 hernede, og så noget forskellige noget. Og det der er altså inde i den her CFG, jeg har her. Der er rigtig mange forskellige ting, guldestikler og sølv og alt muligt forskelligt noget i den her CFG. Og så er der jo alt det der sådan plejer at være og sådan noget. Så er der jo chatmenu der, hvor man skriver og map og kigmenu og fondmenu og chatmenu og sådan noget. Halløj, og så er der sådan den her, hvor man kan vælge CFG og alt muligt forskelligt noget her. Tak for det. Husk at subscribe. Hej YouTube.